Trump. Og den næste par år. Ja, vi bor her. Ja. Skal jeg vist. Bare top. Spar. Så bliver det jo. Bare vent til vi får sådan tingene ud. Ja, det synes jeg også, at vi gør det. Det er noget gammelt ord. Ja, det er gammelt ord. Jeg har 26 måneder ikke min fødselsdag. Det er min video. Den er allerede meget hårdt. Hvor er det lige? Nu gik den her. Så siger vi det. Jeg kan også tjekke her, at du går og ser, der er noget. Hvad er det hvad? Hvorfor er der film på? Hvad er det, der ligger der? Hvad er det? Nej. Fra en person. Det er et øre. Hvad er der sket hernede? Jeg ved det ikke. Det er ikke blod. Der ligger en fod. Ja, der ligger en fod der. Der ligger også noget der. Oj, der er hovedet af. Hvad gør man det? Nå, lad os se den der video. Hvor fedt der er. Jeg tror, at jeg har lige sat det til at blive afspillet, for jeg tror, at jeg skal afspille lidt mere. Så han løber. Og så er der alle de ting der. Du er lige her. Ej, jeg tror så jeg går ned der, ikke? Det var lidt for uhyggeligt. Jeg vil så finde ud af det. Kom tilbage! Nej, jeg skal ikke være her. Det her er så nyligt. Jeg ved ikke hvordan. Det er helt blodigt og kam. Og det lugter virkelig dårligt. Det er stadig et rigtigt øre. Det kan ikke have været så lang tid siden det her blev skåret af. Det er lige få timer. Hvem kunne det være? Jeg har ikke set nogen. Nå, ham der manden i gang! Kasper! Ja? Jeg har fundet noget! Så... du har lavet? Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad der er sket. Fordi i går var der, vi fik huset. Så er det omkring 10. Og vi havde fundet ud af det her nu, som er kl. 13. Og blodet kan kun have været sådan... Det kan være maksimum 3 timer gammel. Det er helt blodigt, det lugter, det er helt vildt dårligt. Så Frederik må være væk omkring 10-15. Og den eneste, jeg kan se, der har gjort det her, er ham der mand, jeg så i gangen. Som du stadig tror på mig. Men sådan, når man går flip de her, så var det, jeg så. Han planer om, at han vil tage Frederik. Du kan se Frederik. Så står der, at The Night Stalker, eller alt andet. Han tager Frederik. Og så er det, han vil cut ham. Kort noget af ham og gør ham til din slave, til hans slave. Du har jo selv tegnet det der. Det har jeg altså ikke. Jeg har lige fundet det her. Nej, men jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Det er meget mystisk. Jeg er ude at ringe til en crime investigator. Det er det eneste, der kan komme ud af det her. Og hvad så hvis det ikke er rigtigt? Hvad så hvis det hele bare er et eller andet, som du har fundet på? Hvordan skal det være det? Det ved jeg ikke. Så prøv at ringe. Jeg ringer til ham. Jeg ringer nu. Jeg har, vi vil gerne have en crime investigator. Vi har fået noget meget mærkeligt. Vi har også video, som beviser. Vi vil gerne have en så hurtigt muligt. Ja. Tak. Kan jeg komme i morgen? Det er fint. Farvel. Jeg tror at virkelig, at han kommer til at virke. Åh, de ringer nu. Ja, hej. Kan jeg have en om 5 minutter? Ja, det ville være virkelig godt. Vi har virkelig brug for en. Tak. Farvel. Jeg tror stadig, det er rigtigt, det han siger. Det kan ikke være 3 dage siden. Knoglen er stadig virkelig hård. Ved du hvordan? Når de tager buk. Den er stenhård.
Også stadig blodigt. Og nej, han sidder stadig på. Jeg tror, han lyver om, hvad han sidder og laver. Og der er også helt nyt skår, det kan du se. Og så er stadig sådan flere spændende. Så man kan kan se. Nå, jeg vil så gå hjem. Frederik, er du der? Frederik? Er du der? Den der! Hvor er han? Hej. Hvad? For fanden blev han af? Hvorfor er der lys? Hvorfor er der lys? Oh, jeg har ikke rørt den. Og Kasper, hej. Så. Det er en der hedder Vits. Fuck! Så han har face. Han er så... Jeg så en video i forhængen. Hvor? Jeg har lavet det her. Jeg har en video af den. Prøv at se den. Så det der? Jeg tror, der er ham der eksperten. For det ligner hans trøje. Og så er han sådan der hue af, som jeg så før. Jeg ved det ikke. Han ser også sådan en ting, der ikke er mening. Har du set på mærke, der ser noget? Ja, jeg synes, jeg hører hovedet. Men hvad? Der kan jo nogen derude. AHHHHH